Se godt på disse billeder. Nu er maven væk. Godt et døgn efter den store bryllupsfest på slottet for prins Carl Philip og prinsesse Sofia, fødte prinsesse Madeleine en søn. Alt gik godt, og den lille prins kom til verden kl. 13.45, vejede 3.080 gram og var 49 cm lang. Dermed blev prinsesse Leonora storesøster. Den lille prins er det svenske kongepars tredje barnebarn. Mon ikke, der igen skal være folkefest i Sverige, når den lille prins bliver vist frem. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.